der har vi Oscar. Fuck, hvor var det dårligt, mand. Er du gal? Har du noget at sige, Jon? Okay. Hvad, Oscar? Okay. Ja, sig lige noget sejt. Jeg har tisset i bukserne. Jon er freestyler. Jeg har jo ham. Gal en abe. Okay. Her er vi så på stranden igen, Amager Strand Park, på de grønne bakker. Her er vi to spasserne. Jon, guitarist, Oscar, bongotrommer. Prøv at se, hvor dumme de er. Løvende idioter. Nej, nogle aber. Nej, mand. Helt færdig. Kan I se dem? De er alle de der. Fuck, så falder han. Er du gal, eller han? Jon skal ud og svømme noget. Fucking aber. Nej, nogle dyr. Det er helt vildt. Så er vi her igen. Nu er vi nede i bunden. Og hvad har Jon at sige til sit forsvar? Oscar. Prøv ikke det her derhjemme. Ja. Nu vil Jon lave en parkourstang. Lige over dette dødsensfarlige. Så er det nu ham. Hvad har du at sige? Fuck dig. Ja, det er præcis. Hvem er dig? Jeg er døde. Ja.